YouTube. Det her, det bliver bare, failstart. Lige nu er jeg sådan set bare lidt inde og spille fodbold, og så tænkte jeg, jeg kan sgu lige så godt filme en vlog eller sådan noget, hvad folk kalder det. Men ja, lige se om der kommer nogen her. Sådan ser stadion ud hernede. Sådan. Men ja, vi skal bare ned stille og roligt, meget alene. Det er faktisk ret kedeligt. Der er ikke nogen, der gad med op, så jeg selv sætte op. Men jeg kan da lige prøve at se, om jeg kan ramme det mål der. Jeg kan lige prøve at sætte kameraet her. Jeg ved godt, det er lidt professionelt det her. Det er lige prøve, det er et hug. Sådan der. Men ja, det er sådan set bare, hvad jeg går og laver. Sådan forever alone body hernede. Eller, det bliver ligesom nødt til, at der er et mål der og et mål der. Så det eneste jeg kan, det er at skyde fra det mål dernede til det mål deroppe. Eller lige før faktisk dernede på den der væg dernede, som I kan se det ske. Der var jeg bare nede og skyde på den. Men ja, jeg tror jeg vil smutte hjem af nu og få noget aftensmad. Så ja, tak fordi I så med, og vi ses i næste video.